Hej, det er Tony Tele Customs. I dag vil jeg vise jer den her fine lille forstærker fra Autosystem. En Autosystem CO 65.4, en 4-kanals forstærker. En rigtig fornuftig kvalitetsforstærker, men i den billige pris. Når man kigger på den, så er det støbt eller aluminiumschassis, og altså fornuftig god kvalitet bygget i. Gode terminaler, plads til 20 kvadrat plus og minus kabler, gode terminaler til højtaleren osv. 225 ampere sikringer sidder derinde, så der kan godt levere lidt alligevel. Og i den anden her har vi forskellige justeringsmuligheder. Vi har high og low pass filter, ligesom på de fleste andre forstærkere. Filterne kan sættes fra 30 til 300 Hz. Så har vi gain over, og så har vi den her lille knap, som ikke alle forstærkere har. Når det står på low, så fonoindgangen de fungerer som ganske almindelige fonoindgange til fonokabler fra din Alpine radio eller hvad du nu har. Så sender du op på high, så bliver fonoindgangen lavet om, så de kan modtage signal fra højttalerudgangen på en original radio. Det vil sige, at du kan sætte din original radio til den her forstærker, uden at skal købe en eller anden lille adapterbox, high level converter. Det er simpelthen bygget ind i den her forstærker, så man kan koble den originale radio på via et par fonostik, så man køber sådan en lille adapter eller sådan en lille stik, så du kan sætte den til højttalerudgangen på den originale radio. Her har du en remote. Du kan købe sådan en ekstern remote, hvis du vil bruge den til at trække en subwoofer, så kan du få sådan en lille subwoofer control knap, som kan i her. Forstærkeren den er på 4x65 watt i 4 ohm, selvfølgelig RMS watt, og på 4x105 RMS watt i 2 ohm. Og hvis man bruger koblerkanalerne, så er den på 2x210 RMS watt. Så det er jo fint til at trække langt de fleste højtalere eller en lille subwoofer. Forstærkeren den fylder Alexamite. Den er 280 mm lang og 171 høj og 47 mm på det led her. Så den kan gemmes væk de fleste steder, hvis den skal gemmes væk. Eller også så er den jo pæn at have fremme alligevel. Det er en flot forstærker. Det var det jeg ville vise jer i dag. Kan I have det godt derude?